Hej alle sammen, og velkommen til vores første oprindelige video, hvor vi for alvor i gang. Vores første, det var bare en velkomst, så hvis I ikke har set den, så hop lige ind og se den, og så vend tilbage til den her video. Og hvis I har set den, så igen, velkommen. I dag skal vi et eller andet, som du har fortalt mig ikke en pind om. Du sagde bare, at vi skulle gøre det. Hvad er det? Blind feeling? Blind feeling? Hvad var det? Blind feeling. Blind feeling? Ja. Hvad? Godt nok er der mange andre YouTubere, der også har lavet det, men jeg synes, det kunne være sjovt. Fordi du har en tendens med, hvis du ikke ved, hvad det er, så går du sådan lidt i panik. Ja. Det Og er det godt. samme har jeg. Ja. Så Det er sådan lidt, der kickstarter min angst en lille smule. ja. Men ikke sådan, at det er så stort. Men alligevel. Det kunne hygger være os med sjovt. det. Ja. Men hvad skal vi så med den der? Den her. Ja. Uha. Er du syg? Nej. Nå. Det var for køen. Okay. Nå, men fortæl mig lidt om denne bamsemaske igen. Det er en sovemaske. Nå, skal vi sove? Nej. Jamen, hvad skal vi bruge den til? Du skal bruge den. Du starter. Ja. Du skal have den her på. Nej. Og så skal du række dine hænder frem. Det er ikke levende ting, bare lige. Men det kunne du godt gøre. Ja. Så skal jeg så give dig noget i din hånd. Ja. Og så skal du gætte, hvad det er. Ja. Så jeg starter, eller hvad? Ja. Så jeg skal have den der på? Ja. Nej. Så værsgo. Au, min næse. Uden at komme til skade, tak. Det skal jeg nok så bestemt. Sådan. Jeg kan Hvor ingenting. mange fingre har jeg? Ja, 5. Var det rigtigt? No. Jeg kunne ingenting se. Hvor mange fingre har jeg her? 2, Hvor mange har jeg her? 3, Okay. Hvor mange har jeg her? 5. Jeg kan ingenting se. Vi ser, om man kigger det. Det kan du ikke. Du kan jeg kan hverken se livet eller det eneste, Okay. jeg kan ingenting se. Jeg skulle lige være sikker på, at han ikke kunne kigge ud her. Hæ? Kom med den første ting. Kom så. Starter lidt ud. Hvad siger du? Vi starter lidt bliv ud. Ja. Har du vist den? Ja. Ubehageligt. Hvad er det? Tag nu op. Ja, okay. Prøv lige selv. Den bed. Den kan ikke bide. Det gjorde i hvert fald ondt. Den nipper. Og igen. Den træls. Så jeg skal da være med at stikke fingrene imellem. Ja. Hvor sagde du ikke det? Det troede jeg, det var. Ja, det er kigge. Gør det ondt? Nej, ja, det er en... hvad er det? Hvad i alverden er det? Finger. Hvad er det? Men det siger jeg ikke. Nej, det ved jeg godt. Jeg kan simpelthen ikke gætte det. Okay. Det er simpelthen for dumt. Den bed op til flere gange. Det er Nej. skidt. Lad mig fingre. Bare rulle det bare en snegl. Der er land på min... ja, den del mellem drengene. Det er også et eller andet... Okay, der er hul igen. På dine fingre ikke så fast. Kan den åbne? Det kan den godt. Det bed mig igen, det der. Er du okay? Nej, det bed. Nu begynder jeg godt indvendigt. Kom her. Det er okay. Ja, lad os se. Ja. Den kan klappe! Men hvad er det? Er det en hårspænde? Ja. Eller, nej. Det er noget til overfor. Ja. Er det en...
Det er en hårklemme. Ja. Fedt. Ligger herovre, så gider jeg sgu ikke holde den med. Den er klister. Hvor er den henne? Den er mellem mine ting. Au! Hvad laver du? Er det en hårstik? Ja. Bliver jeg bange for en hårstik? Ja. Jeg ser du, hvor dum. Ja, au! Au. Ja, netop. Altså, jeg er ikke en tøsdreng normalt, men... Er det sådan, Værsgo. er det en, Lego-roman? Nej. Er det... Massage-ting? Ja. Oh. Jeg kan ikke huske, om jeg viste den. Nå, det var lige igen så. Jamen, tak. Men jeg kan jo ligesom ikke se noget. Nej. Jeg er blind. Det var den her, jeg gav ham. Hvad så, hvordan har I det derude? Håber, jeg har det godt i hvert fald. For det har jeg ikke. Au, min finger. Hvad er de? Det er noget, jeg kan dreje. Noget god. Ej. Ej. Hvad er det? Hvad er det? Altså, nu har jeg kun låget, vil jeg gætte på. Ja. Det er noget creme. Sådan det. Du skal ikke bare sige sådan der. Ej, jeg lukker lige for den igen. Det er noget creme. Er det ansigtscreme? Nej. Ja, sådan det. Er det bumsecreme? Nej. Noget til ansigt? Ørecreme? Ej, det er... Nej. Øh, Ørecreme. Kindecreme? Nej. Pandecreme? Nej. Så tror jeg vist også, jeg har brugt alle cremer. Jeg bliver sur. Jeg bliver virkelig ked, hvis det er sådan noget rygcreme eller en anden art. Bumsecreme eller det eller andet. Det er virkelig ulækkert. Virkelig bare... Den stak, den der. Den stak. Det var fordi, der var en vipsang. Jeg er lige blevet stukket af en vips. Nej, du har ej. Og har jeg lige tøjet creme af i min bukse. Ja. Man kan blive set. Jo. Kæft, jeg er bare født på en mandag. Jeg er faktisk født på en mandag. Det er noget sag. Er det rygcreme? Nej. Er det skuldercreme? Nej. Er det noget til hovedet også igen? Nej. Er det noget til kroppen? Sådan det. Ja, okay. er det fodcreme? Nej. Håndcreme? Ja. Oh. Det er da egentlig rimelig dårligt til det her, tror jeg. Au! Man skal klemme på det, mens man har den i fingeren. Jeg får min finger i. Er det en pølsestang? Nej. Hvad i alverden er det her? Giver du op? Siger du pas? Pas, jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Mange af de her ting, det er jo pigeting, men ligner jeg en pige. Det er ubehageligt. På mig er det ubehageligt, på mig er det også rart. Det er blandede følelser i en, det er rimelig træt. Ja. Er det en, det må være en hovedspundsmassage. Hvordan fanden vidste du det? Det er fordi, man kan jo ligesom mærke, du stikker en ny hård på mig. Men nøj, det er ubehageligt. Ja, du må godt tage det af nu. Jeg kom så kun i ånden der.
Øjenvingsbukker. Ja. Vaseline. Hårspænde. Hårspænde. Men alt det derovre, det fik du. Og jeg blev bange for en hårelastik. Ja. Som jeg troede var et eller andet dyr eller en anden art. Det var rimelig træls, synes jeg. Og så har jeg en eller anden... No. Det er den der, sådan en masse... Det er faktisk rar. Mm. Jeg tror lige, jeg skal prøve, når vi er færdige her. Så... Nu er vi færdige. Troede vi. Jeg troede I. Og nu er der en anden, der skal prøve. Nej. Så... det kom til på kamera, den der. Så jeg henter lige mine sager. Nu er det forkert. Gør det ondt? Jeg kan ikke se. Jeg håber faktisk ikke, der er nogen. Ej, det er det. Det her, det gør mig bange. Ja, køn er der sgu ikke. Hvorfor du så sammen med mig? Yeah. Nå. Det var ondt. Nå. Er vi klar? Hvor er du henne? Jeg sætter mig ned nu. Hold op med pæt ved mig. Nå, er du klar? Nu er der ikke noget levende, vel? Jo. Nej, det er godt. Kan du blive, Hej. Hold op. kan du blive liggende? Er det en kat? Pas på, den er meget levende. Ej, det er noget ikke lige. Er det sådan en dukke? Ja, lidt. Men den er levende. Pas på, nu springer den sgu efter dig. Jeg kan selvfølgelig ikke, at jeg synes, det er fedt der. Kæft, det er dumt. Du er dum. Nej, hvad er det? Det er ikke noget, du skal pille ved. Hvad er det? Det må jeg jo ikke sige, før at, vi er færdige. Så hvad gætter du på det? Er det her gavn? Ja, lidt. Giver du op? Er det en skotøjsæs? Nej. Nej, sådan noget er det ikke. Så er det i hvert fald nogle lille sko. Er det babysko? Nej. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg Nå, skal giver du op? Næ! Ja, ja. Nu irriterer det faktisk. Kras meget og øret. Ja, det gør det også. Men det kras meget øjnene. Ja, det gør det jo. Ja. Er det sådan en, du ved, tændstiks? Ja da! Hvad så du også bare en krig om at finde ud af? Du er bange for et hårlistik. Snakker vi ikke om. What the... Den bevæger. Nej, den gør. Vender den rigtigt lige nu? Den kan ikke vende rigtig forkert, den der. Er det ikke en af de der bamser der? Jo, men hvad for en bams? Det ved jeg ikke, en af bamser. Squeeze-Mallow. Nej, det er det sgu ikke. Flagermus. Ja! Mm. Må ikke du ringe? Jeg ligger på sengen.
Bare læg den på sengen. Er du klar til næste? Lad mig klippe dig. Nå, men det klæder. Ja. Hvad venter I? Nå, det er poppet. Ja. Jeg kunne ikke rigtig finde noget andet. Det er en poppet, ikke? Jo. Det kan jeg høre. Jamen, jeg siger jo også jo, det er. Mm. Kom med! Og hvor var det? Den er vild, den her. Ej, det var. Er det sådan en hoppebold? Nej, det er det så ikke. Er det sådan en stressbold, der har sådan nogle fangearme? Ja, det kan man godt kalde den. Var det den, min lille søster, sådan stod sådan der med i går? Det er jo godt nok. Var det den, jeg slog hende i hovedet med? Ja. Det lyder lidt sindssygt mere. Ja. Er det den? Ja. Har jeg fået den rigtigt? Ja! Godt. Jeg tænker bare, at jeg smider lidt den sted. Men det var godt. Jeg bringer mig så derovre. Lad være med det. Nu klør mine øjne. Det er dine øjne også. Hvad laver du? Jeg skal prøve at se, om jeg kan bruge på dig. Nej, nu må du ikke. Nå, klar med hænderne. Er det sådan noget creme? Nej. Burde jeg lukke den? Ja. Hvis ikke. Au, den bed! Ej, det er jeg havde fået den væk fra mig. Få den væk, og så tager du op igen. Blev jeg lige bange for mailen? Ja. Klar til næste? Mm. Hvad fanden var det? Nå, det er sådan en. Hvad er sådan en? Ja, det er den der, jeg lige har fået. Der er hul i her. Men... Nå, det er en af de der, ligesom de der maler i Frankrig eller sådan noget der. De der kunstnere der bruger den der maleting dem til at holde maling i. Ja, er det ikke sådan en? Hvad hedder den? Palet. En pande? Palet? Nej. En palet? Det er det, der er i køkken. Det er den der, jeg siger maling og holder. Det der er i køkken? Ja. Det der er i køkken? Ja. Nej. Jeg kan ikke huske, hvad det her. Jamen, så får du nogle fejl på den. Nej, jeg kan sgu ad den her fod. Nej, den er våd. Skal du ikke tage det i mig? Jeg har lyst til at spørge om det. Nej, det gør du så ikke. Har du? Nej. Så får du fejl på den. Er det ikke sådan en palet? Altså sådan en... det der meningeholder. Ja. Hvorfor så du ikke bare det? Det havde jeg jo også sagt. Du sagde nej. Eller du sagde ja. Jamen, så får du noget rigtigt. Ja, tak. Nå, nej, rig med den. Nå, næste. Jo. Flyt det fedt dyr. Jeg tror, jeg ødelagde noget. Ja, tror jeg også. Ej, jeg var fedt dyr. Au. Jeg var min dag. Det er bed mig.
Ej, den rører på sig. Kan man ikke gøre sådan her, så bider den ikke? Er det sådan en eller anden Er det sådan en figur? Ja. Nå, fedt. Har jeg ret? Men hvad for en figur? Ja, det kan man sgu da ikke mærke. Men hvad er det for en figur? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, det er en eller anden figur. Ja. Så den har jeg ret. Så stille. Den er Ej, fuck. Skal jeg tage den? Hvad er det? Au! Min store tog. Ej, er det ikke sådan en af de der sten der? De der krystalsten? Eller er det en krystal? Hvad er det på der? Krystal. Det er det også. Nå, fint. Nu skal vi ikke tage den. Nå. Er der plads til den sidste ting? Ja. Hvad er det? Hvad er det? Alt det bevæger sig. Musik. Er det dit hår? Var det dit hår? Ja. Er jeg færdig? Ja, det var færdigt. Du kunne have taget med. Okay. Du skulle ikke bare give mig dit hår i hånden. Vi skulle prøve. Nu er jeg træt. Ja. Det var også alt for den video. Håber I nød det. Håber I synes det var sjovt og hyggeligt. Og ja, hvad er det? Jeg sagde, at det var en paddelet. Eller hvad fanden det hedder. Ja, sådan en. Så Kan I ikke lige skrive i kommentaren, hvad det hedder, ja, hvis I ved det? For det gør jeg godt nok ikke. Jeg ved bare, det er et eller andet til at holde maling. det er sådan nogle fransk maler har umiddelbart. Jamen, det er det også. Ja, så vi ses i næste video. Og mere er der vel ikke end at sige en fortsat god dag. Og aften, hvis I ser om aftenen. Så hygge jer.